Hej og velkommen til TV2. I dag får vi besøg af Hippie Claus, som vil gøre sig klogere på, hvordan det er at være hippie. Hej Claus. Hej. Og velkommen til. Jamen mange tak. For hvordan er det så at være hippie? Jamen det er dejligt, helt fredeligt og hyggeligt. Vi har alle sammen skide godt. Det var da fantastisk. Ja, det var det. Jamen hvad der går i at spise? Vi spiser noget, der hedder helsekost. Og råkost, og noget der hedder mikro-makro-mad. Det er da bare fantastisk. Jamen, det er det sgu. Hvad med kvinderne? Er de er dem, der altid laver maden, eller? Nej, det er sådan meget lige. Vi er skiftet til at lave noget mad og sådan noget, så det er der sgu ikke nogen forskel på. Så er I bare helt lige? Ja, det er bare dejligt. Og så er det med lige, altså også nogle gange, altså cirka hver anden dag, eller sådan noget, så går vi så i bad. Fællesbad alle sammen, altså ikke bare en bruser, men altså forskellige bruser, mand og dame, og det er bare hyggeligt. Hvad så? Hvad kører I rundt i? Altså, der er meget snak om, at I ikke bruger biler lige så meget, som de almindelige bruger. Jamen, det gør vi heller ikke, men når vi skal bruge noget eller et andet, så kører vi i vores lille minibus, som er Volkswagen med regnbuefarver på, og det hele. Ja, det er fantastisk. Ja. Hvad så med sådan noget med has og stoffer? Ja, det tager vi også sådan cirka. Der er nogen, der har forskellige tidspunkter. Min tidspunkt er for eksempel, at jeg lige tager en joint klokken 7 om aftenen. Og så jeg lige hygger mig lidt med det i et par timer. Og så, ja, så er det bare. Ja. Ja, men nu tror jeg, at vi vil sige tak til Hippie Claus, fordi han gad at gøre sig klogere på, hvordan det er at være hippie. Jamen. Tak for i dag. Ja, skulle det være rigtig godt. Jamen, det var så lidt der. Så siger jeg tak til Janne, fordi I gad sig med. Det var Hippie Claus, der var her. Tak for i aften. God aften, og velkommen til TV2 Nyhederne. Her ved siden af mig, der sidder Erik. Hej Erik. Jo. Du har jo, du er en ganske normal mand, som har lige lidt had mod hippier. Det er korrekt. Ja, hvad det nu kan lide ved hippier? Jeg kan ikke lide, at de adskiller sig simpelthen så meget fra den anden folkemængde. Altså, jeg fatter altså simpelthen ikke. Ja, men og I heller ikke lige to parter og fag lige. Det er vi ikke, fordi hippierne, de er mega, mega upålidelige, altså. Ja. De er sætter deres egen regler og følger kun dem selv. Ja, og de ryger også sådan noget has, han øje og sådan noget. Hvad har du mod det, at de gør det? Sådan? Jeg synes, det er dumt, at de ryger has og tager stoffer, fordi det ødelægger simpelthen deres kroppe. Ja, så du hellere nok bare have en ganske normal pige. Ja, det vil jeg. Ja, hvad arbejder du så som? Jeg er pædagog. Ja. Børn her. Ja. Så du vil nok have et par børn derhjemme også? Ja, jeg har to sønner. Yes. Hvad laver du så, når du kommer hjem efter arbejde? Når jeg kommer hjem efter arbejde, hvis der var en hård hen, så tager jeg lige en halv time på øjet. Eller så leger jeg lidt med mine børn, og så laver min kones aftensmad til os. Ja, og gør noget sådan lidt ren og sådan, som ikke nogen kone skal gøre. Ja, det gør. Jamen, det var da godt med. Og hvad med børnene? Går de også sådan i den børne her, hvor du er i? Nej, ikke rigtig. De går i skole. Den første søn, jeg har, han er 6 år, han er lige startet i skole. Nå, han er 3, og han går i en anden børn her. Ja, jamen det er jorden. Nå, men det var alt for i aften. Tak for i dag, ikke? Det var hyggeligt at være med. Ja, kan I godt. Hej. Og tak til alle jer derude, fordi I gad så med. Det var Chili Claus. Ja, lort! Nu er jeg i gang. Hvad så med gruppe 6? Jamen, det er lige noget for os, der er 18, at nogle gange, så kommer jeg helt ind i hele, altså det er bare så dejligt, altså lige pludselig så kommer jeg ind bagfra, og så, au for helvede, mand, det var ikke lige så dejligt, jeg har ikke lige regnet med det, der altså, sammen med. Hvad så med sådan noget med joints og hasser og stoffer og jakinter? Jamen, det rører mig så rimelig meget. Okay, ja. Ja. Og så går der sgu ikke noget af ham med karl lige på, så kommer op og rører på mig. Det er okay, når lige har røret i. Ja, det er det nok, måske. Det er lidt klart, når man tænker på det dagen efter, altså, så giver jeg lige et par på lågen, altså hvad fanden tænker på. Fanden, der kommer vi i en kronetrøj i stedet for. Hvad arbejder du så som? Fucking lortet, hvor er jeg spørgt, man! God aften.
God aften og velkommen til TV2. I dag skal vi snakke med Erik. Hej Erik. Hej. Du er en ganske normal borger. Men altså en lille fucking nærte. Fucking jævier, mand. Og du, så vil du hellere kalde her sådan en normal. Ja. Ja. Og velkommen. Ja. Hvad er det der? Fucking lovlig. Okay. Ja. Hvad er det, du har imod? Ja. Ja. Okay. Okay. Du skal fuck det op, ikke også? Jeg skal skrive.